Yes, det er så Vejsguide, der lige vil præsentere de britiske kampvogne lidt. Altså, ja, det her, vi nøjes lige med de højeste tiers, da der er ingen grund til at køre alle de andre søde små vogne igennem. Her der har vi Tier 10 Medium FV4202105. Dejligt langt navn. Ja, men altså på statsen er det ikke, fordi den ser overdrevet imponerende ud. 2000 HP, vejer cirka 40 tons, men lidt små udstyr på skud og hele lortet. Sød lille 105'er, gun. Ja, næsten 7 rounds per minute. Cirka samme damage som ja, i 7 der omkring. Rimelig god penetration egentlig. Ikke fordi den er dårlig. De har så, britterne de har nogle nye typer skud. I stedet for ganske almindelig HE, så har den en hæsskud, som... Ja, de er sådan lidt... Altså enten så, hvis man er heldig, så penetrerer de, så kan de fandme også lave damage. Så går de ind og laver de der 700 damage der. Hvis de ikke penetrerer, så er det lidt ligesom sådan en HE, med de er 60-100 damage, sådan noget lidt ligegyldigt noget. Så altså, jo, de er fine nok, men det er ikke nogen, man kan køre på permanent, vil jeg sige. Men i og for sig, så er de egentlig fine nok. Ellers så har vi de rimelig lette henover. De sætter på trods af, at de vejer 40 tons, eller den her vejer 40 tons, så flyver den rimelig nemt henover de fleste overflader, så... ja, altså blandt andet i Lakeville derovre i to række, det der sumpede pisområde der, der flyver den også bare lige henover det. Det er den sådan set lige der med. De drejer generelt sindssygt hurtigt. Se traverse speed 52, tør traverse 42. Jeg tror faktisk ikke, det er muligt, at der er nogen ting, der kan ligge og cirkle omkring den. Armoren igen, det er ikke verdens bedste armor, det er dog pænt slugt, men det er stadig ikke meningen, at man bare skal løbe op i Facebook modstanderen, som f.eks. en E50 Emmer skal. Ja, yeah. Udmærket view range, minder lidt om amerikanernes med den gode view range, signal range. Ja, lidt ligegyldigt efter min mening, men det er også, de aldrig har oplevet et problem med det, men vi kan lige prøve at tage en kamp og se, om det går godt. Altså her de første par dage på testserveren, der var mange, der kørte i de britiske. Der er mange, der er begyndt at køre i alle de andre nu. Jeg ved ikke, hvorfor de er kedelige. Så må vi lige prøve igen. Det er de der battle recordings, der er der nogle gange for at gå den lidt op, så den ikke gider at load ind. Så ja. Og ja, ja, de har så apparently en teamkiller. Så der kan være, der en eller anden chance for at vinde. Nej, to teamkillers lige frem, det er fantastisk. Der er igen rammer med fuld fart lige ind i siden på den, så lad os bare sige, den rammer pænt godt. Hjælpe herinde med den her 50M'er her. Og sådan gør man det. Det var så den del af holdet, der skal lige have E100'en over. Han er sødere, han lige vender tårnet til hende. Og så skal vi så ind og decap, for det skal de helst lade være med. Det var den ene, så er der en tilbage. Lige sige bum på ham, bare for at irritere ham lidt. Det er endnu ikke lykkedes at finde ammo-racken helt præcist, men sidst vi så den, var den i snuden på den. Det virker som et lidt mærkeligt sted at basere den, synes jeg, men ja.
må de selv lægge råd med. Udmærket kamp. Det er i hvert fald den bedste for det, så det går nok. Overskud det hele her, baby. Yes. Så nu er FV 42 lige kamp, så kan vi jo meget passende snakke om en kærlig censur og en tierneren. Det er censuren Mark 7/1. Det kan jo gerne være lidt besværligt at sige navnet på dem. Minder egentlig meget om den. Bedst. Hvem er nu det? Ja, der ved jeg ikke, der er sindssygt mange russer, der inviterer mig i tal mulig lort hele tiden. Det gider jeg ikke. Den har ikke så høj traverse speed, som vi kan se. 34, 36 kontra de 52, 42, så den minder meget om, vejer lidt mere, men ellers den kører faktisk ganske lige så dejligt let hen over alting, som de ellers plejer at gøre. Lille 105, og der er selvfølgelig også nogle andre små guns, der er afhængig af, man lige har lyst til. Jeg kan bedst lide 105, men jeg synes ikke rigtig, de andre, jeg er så glad for dem. Igen, den har også hæsskuddene, max damage 713, så kan være det være igen. Ja, her er der det der med guldskuddene med. Enten de 10 guld eller de 4.000 credits, eller hvad man lige har lyst til. Så altså, ja, egentlig basically meget god kammeren. Lidt, jeg synes, den virker lidt stor klodset tit og ofte, men alligevel, den har rimelig god manøverdygtighed, så vi kan jo prøve at tage en kamp med den og se, om det går bedre end med den FV42 der. Man kommer rimelig tit ind i de her, ja, til nærmestvis CV-kamp, fordi der er mange, der bare vil prøve de store top-tier, så ikke kan køre lige små, og ja. Og sikkert også mange af dem, og sikkert nogen, der har til 54, og gerne vil se, om den der 62 er noget værd, og så videre med de forskellige her. Vi kan se igen her, den havde en topfart på 40, i rent det var. Vi kan se igen, hvor hurtigt den når topfarten, så trods at det er sådan noget uduligt lort af sanden trang her. Vi kan også lige køre ind over en bakpapas i år, for at se, hvordan den klarer det. Generelt kan vi også se på, når vi ser på sigtet, at det er ikke fordi sigtet bliver specielt stort, når man ligger både køre og drejer rundt samtidig med gunnen. Hvis jeg ellers lige kommer ind i billedet igen, der var det. Vi ser altså, at den rammer stadig rimelig præcis. Nu kan jeg også lige prøve at se her. Ja, nu skal jeg nok ikke ramme på noget, der går i stykker. Jeg sigter lige på busken og rammer lige et par meter foran den. Det er så meget fint at lægge og køre 40 i timen. Ja, vi kan også lige prøve at lige tage en pirouette eller to med den. Der kan vi igen se, hvis vi tager derfra 1, 2, 3... 4, 5 sekunder fra den kan sigte over på det samme sted igen, så cirka. Og så skal man væk. Au, fuck. Jeg håber bare, at bare ikke min... Ej, gå nu væk med dig, din tosse, altså. Ja, jeg vil sige, jeg synes, det er en udmærket vogn, men altså, ja. Jeg vil helst stoppe at køre i nærkamp med den. Jeg synes, den minder mig om den, som til 54'erne var før i tiden, der til 54'erne var... Ja, kongen af alting, som man skal sige. I hvert fald i forhold til mediums. Ja, det er sådan, har jeg i hvert fald altid haft det med 54. Jeg synes den altid, den har været rigtig dejlig at køre i. Jeg synes, de minder lidt om det, men så alligevel ikke rigtigt. De er sådan lidt for... Ja, lidt for plastikagtige. Eller papagtige, hvad man skal sige.
lige skulle prøve et hæskud og se om det går bedre, og så håber på, at man ikke bliver skudt i mellemtiden. Ja, det var så en dårlig 185 damage. Vi har en jagtband til 100, der kommer og hygger sig. Så kan jeg ikke lige få ham der i træerne til at køre først. Ej, der ser vist rimelig stille ud. Der er vist 581, sådan en dejlig lille HE-skud, som højst synligt bare går ind og virkelig stresser ham pænt meget ind i gruel lige nu. Jeg har altså ikke lige den perk på, så jeg kan se, om hans crew der er smadret. En anden feature ved de britiske kampvogne, det er også, at de har sindssygt god, eller i hvert fald efter min mening, gun depression. I kan se her, hvordan den kan sigte nedad. Jeg synes ikke, der er så mange guns, der kan sigte så meget nedad. Jeg kan også lige prøve at tage den op af. Så jeg vil sige, den er rigtig god i sådan noget bakketerræn, hvor den lige skal op over kanten, hvor den bakker lige op og kigger sig ellers bare ned igen. Og ja, jeg bruger så lige autoen her for at vise, at den rent faktisk godt kan ramme fra tid til anden med autoen, på trods af, at vi alle sammen ved, at det er noget pis. Jagt, siger den. Er ikke så farlig. Jeg er faktisk mere bange for ham Milan deroppe. Så hvis man nu kunne lokke ham der FVB'eren til at køre ned først, så... Hvordan kunne tage det første skud, så kan jeg komme om bag den der Jonsø jagt, siger. Au. Ja, netop derfor vil jeg ikke derhen. Og så står der 50 bag bagved, så. Det skal jeg sgu ikke nyde noget af. Kan da altid vælte nogle træer bare for sjov. Og det er ikke noget arts, der er dumt nok til at begynde at skyde efter træer, der vælter, men... Ej, hvad laver den han? Kejle. Men der kan I faktisk egentlig se igen, at han kan stå her og skyde ned på jagttieren dernede. Det er altså ikke særlig mange, eller navnligt de russiske kan ikke, fordi... Og en pisvogn. Ja, tankevækkende kommer der først nogle ordentlige spillere, når EU-spillerne kommer. Spørgsmålet, om jeg kan snige mig op her, uden at blive spottet. Nå, nu døde han alligevel. Det er også en anden dejlig feature ved 8, fra 8-0'erne, at man kan kunne skubbe hinanden, så kan hjælpe de lidt store klodser lidt hurtigere fremad. En ting, jeg selv er rigtig glad for ved, hvad hedder den, den kære lille søde, så er det de der hæs igen. Min til 95, så der er jeg rigtig glad for, at vi lige kan skubbe en gang imellem, det har vi mor også meget med, også af sandflipper. Ja, lige nu handler det vist alt bare om at komme i sikkerhed her om bagved. Eller sikkerhed og sikkerhed, det ved jeg ikke, man kalder det, men...
Ja, der MC, han siger også, at den skyder pænt hurtigt, den der FVB'eren der, og det gør de generelt alle sammen, sådan så. Hvad fanden kan jeg gøre her, man? Altså, jeg kan ikke engang skyde nogen. Jeg har ikke HB til det alligevel. Nå, selvfølgelig. Nu ved jeg ikke lige, hvor resten af deres hold er, men om vi gemmer os bag hans lige, hvis det er. Nu skal han altså lige komme tilbage, hvis jeg ikke tager decalet på grund af det der. Så mister vi også vores jagtpanser i 100 nu. Ja, nu er det selvfølgelig ikke optimal parkering, jeg lavede der. Ej, det er pis. Nu har vi tabt. Kan ikke nok kappe alligevel. En finde? Ikke, ja. Udmærket kamp. Ikke overdrevet godt, men tja, fint nok. Og det var jo egentlig sådan centurien, så...